Just er født i 1983 og er en af de mest absurde og derigennem interessanteste nye kunstnere, jeg har oplevet. Jeg stødte første gang på Michael Just på Kulturnatten i København. Det slog mig allerede med min første oplevelse, at denne mand virkelig gjorde tingene anderledes. Hans poesi var meget voldsom, in your face, og cirkulerede om emner som absint, fantasy, nordisk mytologi og almindeligt vanvid. Jeg fandt hans digte på digte.dk og så ham derefter i tv-programmet Talent 2009. Hjemsøgt af dødens tømmermænd. De kom hertil over Øresund, og de er aldrig gået igen. Fra jeg mødte dig til kulsort høstbal i Valhall, da du løftede Mjølner og knuste min skal, var jeg dedikeret, interesseret i at se mig selv blive fuldstændig destrueret, rejse mig fra brændte flaskers aske og genopstå uden grænser for alle de ting, vi kunne opnå. Når vi sidder og fletter fingre, kan min cykel aldrig slinge, når jeg kører op og selv den stejleste bakke, er det dig, jeg kan takke. Hun har netop sparket mig i hovedet, og jeg bløder håb ud af næsen, denne gang uden at gentage fadæsen. Jeg har paraderne oppe og overbeviser mig selv om, at det vil få det hele til at stoppe. Jeg kan ikke længere overbevises til at ofre mig selv en god sags tjeneste. Jeg er et moderne menneske, uafhængig af alt andet, i mine egne behov for at knippe, drikke og skide. Jeg sørger altid for at vælge den helt rigtige side. Jeg giver fingeren til Pia Kærsgaard og tørrer røv i det danske flag. Jeg hører lyden af faldende bygninger i New York og prædiker dommedag. Jeg lytter til dem, der råber af mig på gaden og på mit skæg, at jeg rækker min fadøl i solen og råber FISSE! Alt imens sveden havner ned af min skalle. I ser, alting er kun noget, jeg kan forbruge og smide ud igen, når der er gået cirka en uge. Alle mænd tænker kun på sex. Alle kvinder tænker kun på sko. Alle muslimer er terrorister. Alle hippier er nudister. Alle gøjler er jonglerende kampister. Alle til højre for Willy Søvndal er racister. Vi er en nation af kristne ateister. Faderens og sønnens egen frøvs navn. Amen. Men der er noget galt. Et møde har fundet sted mod reglerne. Hun sparkede mig i hovedet, og jeg bløder håb ud af næsen. Det drypper ned i et glas med to sugerør. Dyst optræder, er det altid som at træde ind i en blanding af en hedensk messe og et bizarrt klovneshow fra helvede. Hans stemmeføring er ganske unik og kan ikke beskrives her, men den kobler sig fremragende med hans brug af kroppen og rummet omkring ham. Nogle gange læser Dyst ikke et digt op, han performer det virkelig. De første par gange, man hører ham, aner man knap, hvad man skal mene. Selv uden mening reagerer kroppen af sig selv. Han bliver draget ind. Først senere går det op for en, at der mellem de mange nedkastede ord ofte befinder sig en eller anden form for indsigt. Det er nok også det, der gør, at hans stadighed kan begejstre et publikum. Dyst er meget aktiv og kan tit opleves på forskellige oplæsesteder, primært i København.